København var i slutningen af 1700-tallet en by i vækst. Størstedelen af befolkningen tilhørte underklassen og boede tæt, trangt og ildelugtende. Men byen rummede også en stor pragt. I herskabslejligheder og palæer på byens dyreste adresser boede en betydelig overklasse. I deres hjem duftede der af eksotiske krydderier, som driftige storkøbmænd hjemførte fra Asien, alt imens deres hustruer gik iklædt de fineste indiske bomuldstekstiler og drak kinesisk te med sukker fra Karibien. Rigdommen, den stammede blandt andet fra kolonihandlen, og den er stadig meget synlig i den del af København, vi kender som Frederiksstaden. Og var det ikke for kolonihandlen, havde vi næppe fået Danmarks dyreste rytterstatue af Frederik V her på Amalienborg Slotsplads. Men inden vi kommer til den historie, skal vi lige have klarlagt, hvad den danske kolonihandel egentlig gik ud på. Jamen, kolonihandlen var import og i betydeligt omfang også reeksport af varer fra oversøiske områder, som krævede lange og dyre sørejser, og som krævede en eller anden form for kolonial tilstedeværelse i verden. I 1700-tallet der har Danmark jo 3 øer i Karibien, nemlig St. Thomas, St. Jan og St. Croix. Langs Vestafrikas kyst og i Indien har man nogle små enklaver omkring forter. Og langs Vestgrønlands kyst har man nogle små bebyggelser. Og så har man endelig adgang til et kontor i den kinesiske havneby Canton eller Guangzhou, hvor købmændene kunne bo, mens de ordnede deres forretninger, mens skibet lå i den kinesiske havn. Kolonihandlen starter sådan set allerede under Christian den 4., hvor man i 1620 erhverver handelsstøttepunktet Trankebar i Sydindien. Men den kulminerer i 1700-tallet, og i særlig grad i sidste halvdel af 1700-tallet, hvor Danmark kunne udnytte, at de store søfartsnationer og de store handelsnationer, Storbritannien, Frankrig og Holland, ofte var i krig med hinanden. Så kunne man tjene store penge på at sejle kolonivarer hjem til København. Når vi i dag taler om såkaldte kolonialvarer, skyldes det, at varer som te, kaffe, sukker og krydderier oprindeligt kom fra de oversøiske kolonier. Men der blev også handlet med f.eks. bomuldstekstiler og porcelæn og, som en af de mest ubehagelige sider i dansk historie, slavegjorte afrikanere i dansk Vestindien. Fra 1814 går det stærkt tilbage med kolonihandlen, og fra 1845 til 1917 sælger Danmark alle sine kolonier, undtagen Grønland. Men hvordan hænger kolonihistorien sammen med rytterstatuen af Frederik V her på Amalienborg Slotsplads? Statuen her af Frederik den 5. Var jo en gave fra et af de mange danske handelskompagnier til kongen. Det var en enormt dyr gave. Den kostede 500.000 rigsdaler, og det er mere end de 4 omkringliggende palæer kostede til sammen. Og i dag er det faktisk stadigvæk Danmarks historiens dyreste statue. Hvorfor var et handelskompagni, som jo er en privat virksomhed, interesseret i at give kongen så dyr en gave? Det var et handelskompagni, fordi kompagni og kongemagt havde fælles interesser. Handelskompagni er et aktieselskab, som puljer investeringer fra en række investorer, herunder for eksempel kongemagten, men måske især eliten omkring hoffet. Og så var det handelskompagniets opgave at generere økonomisk aktivitet i havnene rundt omkring i kongens rige, særligt i København. Til gengæld så fik handelskompagniet af kongemagten nogle privilegier, og det kunne være monopol på at handle i et bestemt område af verden eller med en bestemt vare. Og derfor så var det heller ikke tilfældigt, at det var A.G. Moltke, som var idémanden bag, at netop det store og mægtige asiatiske kompagni skulle betale den her meget dyre statue til kongen. For A.G. Moltke, han var både præsident i asiatisk kompagni, og så var han kongens højre hånd. Handelskompagnierne med Asiatisk Kompagni i spidsen var 1700-tallets store aktieselskaber. Med risikovillig kapital i baghånden kunne de både udruste de lange, dyre og ofte farlige sørejser og drive de koloniale anlæg ude i verden. Kolonihandlen foregik over verdenshavene, men rejsen, den havde sit udspring her i Københavns Havn. I anden halvdel af 1700-tallet var den en af Europas store havne. Her blev hjemvendte handelsskibes eksotiske og dyrebare last losset og opbevaret i en af havnefrontens mange pakhuse, for siden at blive solgt på auktion, bearbejdet og købt af den københavnske overklasse, hvis den da ikke endnu en gang af søvejen blev eksporteret videre til det øvrige Europa. Kompagnernes handelsskib, de er jo for længst holdt op med at manøvrere rundt her i Københavns Havn. Men betyder det så, at der slet ikke er nogen spor tilbage af kolonihandlen her i dag? Nej, pakhusene, de ligger her stadigvæk. De har bare fået nye funktioner. For eksempel så
holder Udenrigsministeriet til i Asiatisk Kompagnis gamle pakhuse. Og hvad for nogle varer fandt man i det pakhus tilbage i 1700-tallet? Der vil man først og fremmest finde bomuldstekstiler fra Indien og te fra Kina. Og særligt den kinesiske te var en vare, man kunne tjene helt enorme summer på. Blandt andet fordi man kunne smule den ind i Storbritannien, blandt andet via Færøerne. De indiske bomuldstekstiler blev selvfølgelig afsat rundt omkring i Europa, men de var faktisk også en vigtig salgsvare for slavehandlerne i Afrika. Ja, herovre bag ved dig, der finder vi et pakhus til varer fra Vestindien. Hvad var handlen på Vestindien for en størrelse? Den alt dominerende vare i handlen med Vestindien var råsukker. Man kunne tjene gode penge på at importere råsukker til København, og så lade det raffinere på byens mange sukkerraffinaderier, og så videre eksportere raffineret sukker, især til Østersøområdet. I modsætning til de varer, man hentede i Asien, så var produktionen af de vestindiske varer fuldstændig baseret på slavegjort arbejdskraft, og koloniherrerne organiserede hele produktionsprocessen. Og det har været et meget brutalt og meget undertrykkende arbejdsregime, der har været på øerne i Vestindien. Og det galt uanset om man arbejdede i sukkerrørsmarkerne på plantagerne, man arbejdede i sukkermøllerne, hvor man kunne risikere at miste hænder og arme, eller man stod i sukkerkogeriernes hede og behandlede sukkeret. Og netop de slavegjorte og handlen med slavegjorte skal vi snakke mere om, når vi igen har fået fast grund under fødderne. Vi står nu ved det gule palæ, der i dag rummer hofmarskalatet. I midten af 1700-tallet blev det imidlertid opført af Frederik Bargum, som var en af de danske storkøbmænd, der drev handel med slavegjorte. Hvad var det for en handel? Altså, den transatlantiske slavehandel er jo et af de mørkeste kapitler i verdenshistorien. Og Danmark deltog fuldt ud på linje med de øvrige slavehandelsnationer. Og der blev transporteret over 100.000 slavegjorte på danske skibe fra Afrika til Karibien, og forholdene ombord har været fuldstændig forfærdelige. Dødeligheden blandt de slavegjorte har været op mod 20%, og dertil kommer, at mange af de slavegjorte, når de ankom til øerne i Karibien, så var de så afkræftet, at de døde kort efter ankomsten. Og de købmænd, der drev handel med slavegjorte, blev de rige? Altså, hvis man kun investerede i handelen med slavegjorte, så blev man typisk ikke rig. Dem, der blev rige, og de kunne blive meget rige, det var dem, der investerede i de andre dele af det atlantiske handelssystem, det vi også kender som trekanthandlen. Og det skyldes, at de fortjenester, man kunne få ved at handle med råsukker fra Vestindien og raffinere det i København, de var langt større end de tab, som slavehandlen gav. Slavehandlen var et typisk underskudsgivende element i et langt større og meget profitabelt handelssystem. Palæerne, pakhusene og rytterstatuen er alle manifestationer af den rigdom, der kom ud af kolonihandlen. Men de folk, fattige arbejdere og slavegjorte, som skabte betingelserne for rigdommen, ja, de har efterladt sig meget få synlige spor i København. En enkelt undtagelse finder vi dog her foran Vestindisk Pakhus. Vi står foran en statue af Queen Mary, som var en af lederne af Fireburn, et stort oprør på St. Croix i 1878. Så er vi 30 år efter afskaffelsen af slaveriet, men befolkningen gjorde oprør mod, at selv 30 år efter slaveriets afskaffelse, så var livs- og arbejdsforholdene ikke blevet stort bedre for den tidligere slavegjorte befolkning. Man kan også kalde Fireburn for Danmarks historiens største arbejderopstand. Den kostede faktisk omkring 150 oprørere livet, men den er selvfølgelig samtidig også en udløber af vores fortid som en slavehandlende kolonimagt. Og i den forstand, der sætter vores fortid, eller vores kolonihistorie, jo fortsat spor i det københavnske byrum. Men hvor vi startede ved Danmarks historiens dyreste statue, så er det her måske Danmarks historiens billigste. For selvom man ikke kan se det, så er den lavet af flamingo, og den er derfor ikke permanent. Hvad siger det om den måde, vi erindrer vores kolonihistorie på? Jeg ser den her statue som et debatindlæg. Et indlæg i en debat om, hvordan vi skal huske vores fortid som kolonimagt. Og det er en debat, der blussede op, især i forbindelse med markeringen af 100-året for salget af de vestindiske øer i 2017. Og det argument, som statuen repræsenterer, det er, at vi ikke kun skal huske kongen, hvis hovedstad blomstrede på grund af kolonihandlen. Vi skal også huske de mennesker, som blev umenneskeliggjort og undertrykt og holdt i fattigdom for at producere de varer, der kunne gøre den københavnske overklasse meget rig. Argumentet er, at fra initiativtagerne bag den her statue, at den ikke skal forblive en midlertidig statue i
flamingo, men skal gøres til en permanent statue i bronze. Og den er et eksempel på en debat, som man har taget ikke bare i Danmark, men i mange af de europæiske tidligere kolonimagter i Storbritannien, i Frankrig, i Belgien. Og det er en debat, der viser, hvordan fortiden er og også bør være til stede i nutiden.